Hej alle elever, og velkommen til den her første udgave, måske eneste udgave, hvem ved, af Nikolajs vlog fra LE. Vi laver en vlog her fra skolen i dag, så I kan se, hvordan det ser ud på skolen, når der nu ikke er nogen lærere eller nogen elever eller noget som helst. Savner jeg rigtig, rigtig meget, men så kan vi mindst se, hvad der foregår på skolen, og I kan få et indblik i, hvad der egentlig er gang i, selvom I ikke kan få lov til at være her. I dag der er der ikke en eneste lærer på skolen, men nogle dage der er der nogle lærere, der er her og underviser. Men ellers er det meget, meget få, der er på skolen. Eksempelvis så er Dorit her, og Hanna er her inde på kontoret. Irene er her også, Morten og Anders er her også. Og så er pedellerne og køkkenet også stadig i gang. Så der er rundt omkring på skolen nogle steder, hvor der er lidt, hvor der er lidt liv og hvor der er lidt gang i den. Og nu så på vej over i fordragssalen, hvor der lige om lidt er morgensamling, og vi lige går og se, hvordan det foregår. Jeg vlogger! Vi så, du kom på hånden, så vi prøvede det at lave noget, så vi så vigtigt ud, så lige forstår vi med nogle... Hvad er det, I er gang i? Vi er morgensamling. Lige om lidt, så er der morgensamling. Ej, der skal jo lige tage os bag teknikken her. Bag teknikken? Ja, bag teknikken. Hvordan foregår det? Det foregår live på YouTube. Altså, det er ikke noget, der er pre-recorded, altså optaget på forhånd. Det gør vi ikke her. Først står morgenen op, vi har sat nogle lys op. Lang boomstang, som du også... Der er jo nogle filmelever, der kan lære noget her. Ja, yes, sir. Det er fedt. Lysene er tændt, og der er grundtvig i baggrunden. Der er jo ikke noget, der mangler. Alt er jo lækkert. Så er vi i gang med at lege morgensamling. Det er bare helt godt. Jeg er simpelthen i gang med at lave en vlog, som kommer op på YouTube i morgen. Sådan en meta-vlog om, hvad der foregår her på efterskolen. Men nu lærer min vlog her. Så det er sådan en meta-vlog, så hvis I vil være med til vloggen, så skal I vinke nu. Hej hej. Ja, det gik ikke helt vildt godt, det der. Nogle af dem, som også siger, i hvert fald siger, at de har mega travlt her, mens I er hjemmesendt, og der er lockdown, det er vores kære pedeller, som jo siger, at de har alle mulige opgaver, de kan løse nu, hvor I ikke er. Vi kan lige prøve ud og tjekke til dem en gang. Martin? Christian? Ja, som man kan se. Så er der helt tomt, der er ikke nogen der... Der kommer der en der! Hej Martin, jeg er i gang med at vlogge! Halløj med jer! Hvad laver du, Martin? Hvad laver vi ikke? Jeg vil være rundt og male og ordne lidt, når der er nogle små ting, der er gået i stykker. Bitte små ting. Ting, der er gået i stykker? Det kan ikke passe. Nej, det er uheldigt. De er jo gået ind i. Hvad skal du nu? Jamen, jeg skal snart have lidt kaffe og spise rundstykke, regner med mine kollegaer. Og så der er også tid til at holde lidt pauser? Nej, vi holder lige 5 minutter her. Snakker om, hvor meget vi savner vores liv. Så håber I snart kommer tilbage. Så det er jo ikke sådan, at vi lige kan få dig altså, til at lave noget nu, så vi måske bare, klemme ind, at du laver et eller andet. Bare sådan, det ligner, vi laver noget. Ja, bare meld fodlister. Hvorfor skal du egentlig have så mange boremaskiner? Jamen, det er fordi, vi har stage og sådan noget. De kan rigtig godt lide at hjælpe og komme ned og hjælpe og sådan noget. Så får de lov selvfølgelig at låne mester selv værktøj. Det er en fornøjelse. Så skal der males. Så skal der males. Hvad er det, sådan noget? Det går ikke, det der. Ja, så det er du altså bare god til, Martin, det der. Selv. Ja, men prøv at lade os, om du kommer ned og så er travlt og sådan noget. Så siger jeg tror, Martin har været gang rigtig længe nu. Der kommer han. Hej, Martin, det var godt. Hvad så? Jeg nåede det lige. Ja, ja. Hvad så? Fedt. Der er aldrig noget, der står stille hernede. Det ved jeg. Ja. Ja, det er på med lampen, som vi siger. Og så bare du her, ikke? Så yes. Kør det. Ses! Det er blevet tid til, at vi skal have noget formiddagskaffe nu. Det er jo vigtigt for os ansatte, at selvom I ikke er her, og der er lidt mindre larm, end der plejer at være, så det er vigtigt, at vi lige får sat os noget, lige får lidt ro på og lige får noget at spise. Så vi skal selvfølgelig have noget lækkert her til formiddagskaffe. Det bedste af det bedste fra Lønneskov F-skole. Vi skal selvfølgelig have et par lækre, lækre boller. Der er også lidt lækkert kødpålæg. Vi skal selvfølgelig også have noget af den her lækre ost. Den ved jeg især, at I savner. Og så er der jo i anledning af den her dag, så er der jo både den lyse og den mørke polychokolade. Og så er der selvfølgelig kaffe og te og alt. Og så arbejder vi videre derfra. Men nu tager vi lige en pause for nu. Nu tænker jeg, at vi går ind en tur og hilser på nogle af dem, der også arbejder på skolen lige nu. Det er selvfølgelig vores søde, søde kontordamer, Anna og Dorit. Og jeg har fået lov til lige at forstyrre dem, men de sidder altså her meget travlt. Men nu prøver vi lige at kigge ind en gang. Hej, Anna og Dorit! Hej! Hvad laver I? Arbejder. Jeg er lige en tur i banken og MobilePay. MobilePay? Hvad skal der derinde? Jamen, det er jo bare en vlog ind til YouTube. Det er også noget, man gør hernede nu. Altså, man vlogger. Ved du, hvad det betyder?
video. Ja, videoblog, ja. Videologbog. Vi arbejder med det her skoleår, og vi arbejder også med det kommende skoleår, så der er noget. Jamen, hvis du nu skal være ærlig, så er det da lidt rart, at der ikke er en masse elever, der kommer og forstyrrer dig med, om de skal sendes hjem og er syge og alt muligt. Altså, det må da give lidt mere arbejdsro. Altså, jeg tænker, en uges arbejdsro uden elever, det er fantastisk. Men nu må jeg altså gerne komme tilbage, fordi det er helt forkert, at der ikke er elever. Jeg savner jer. Ja. Ikke godt, Dorit. Men vi savner jer også. Ja. Rigtig meget. Du har den der bamse, du har derovre. Hvad er det for noget? Det er Carlos. Det er min krammebamse. Hvorfor har du en krammebamse? Det er fordi, hvis nu man er ked af det, så kan man komme ind og låne Carlos. Eller hvis jeg bliver ked af det, så kan jeg lige give Carlos en kramme. Vi får ingen varm mad til middag, når der ikke er elever her. Det er derfor, du gerne vil have den tilbage. Han der sidder Morten og arbejder. Morten sidder med sit vigtige kontor. Ja, nu vinker han, men han er faktisk bare helt vildt travlt. Det har Morten helt vildt tit. Bare mega, ja, se der. Og se, han sidder og skriver der. Han har bare altid så travlt. Men nu taler Hanne lige i telefon. Så lister jeg lige forbi her. Møder. Anders og Irene og holder møde. Jeg ved ikke, hvad de holder alle de møder om, men der er i hvert fald nogle møder hele tiden. Vi ses, Dorit. Hej. Hej. Nå. Kette! Du ser, at Kette har en fest her. Hvad er du gang i, Kette? Vi er i gang med at blogge. Jamen, jeg er i gang med at male. Male? Ja, de her et af de steder, hvor eleverne er rigtig gode til at gøre rent. Hvad har du ellers gang i de her dage, når eleverne ikke er her? Så har jeg skruet bordpladerne fast. Nogle af de her bord, der har bordpladerne set fuldstændig løs. Men det er jo bare lige sige til pedellerne, at der er vendt løs, så kommer vi selvfølgelig lavt. Men det er sådan, at så lige alle stolene, dem der knirker lige fra dem strammen, og så det bare står spidsen klasse, så når vi kommer tilbage. Er der for stille på skolen, eller hvad? Ja. Efter nu, så mangler vi noget larm. De første par dage, der var det meget hyggeligt at gå rundt og få tiden til at gå med det her vedligehold her og der, men der mangler nogle elever. Det er jo... Så Mette Frederiksen må godt lige komme i gang. Tak for det, Kette. Okay. Det, det var en besked til Mette Frederiksen. Hun må gerne sige, at komme i gang. Oj, der bliver bandet. Skal vi nok klippe ud? Ja, det tror jeg er en god idé. Det tror jeg er en god idé. I står der, som om vi laver noget, bare lige fire kom forbi, eller hvad? Ja, ja. Vi laver rent faktisk noget. Et af de andre steder, hvor der også stadig er folk på skolen, det er ude i vores kære køkken, hvor vores søde, dejlige Swiffer er i gang. Blandt andet dig, Benedikte, hvad er du gang i? Jeg tør lige nogle bord, vi har lige holdt middag. Har I travlt herude? Ah, det vil jeg ikke umiddelbart sige, vi har. Altså, den der gryde kan da ikke være i brug. Jo, den er i brug, men det er også fordi, vi er i gang med at lave noget til eleverne, så det er jo... Hey, hvad er vi i gang i? Vi er i gang med at lave noget æblegrød, som vi gemmer, fordi vi har en hel masse ekstra æbler, og det skulle gøre sådan noget med dem, eller så ligger det bare der, vi er dårlige. Så vi laver dem til æblegrød, og så bruger vi dem nok til noget bagværk eller noget lignende. Vi glæder os til, at eleverne kommer tilbage. Tror du? Er du enig med det? Ja. Fedt. Tusind tak, fordi I var med. Vi ses. Vi ses. Altså, de glæder sig jo også, de kommer tilbage, så der er jo sådan ikke nogen på den her skole, der ikke glæder sig til, at de kommer tilbage. Det er sådan en... gang med at holde medarbejdermøde, lærermøde. Det gør vi to gange i ugen her under lockdownen. Det er derfor, jeg lige snakker lidt stille. Det er sådan, jeg ikke forstyrrer. Men vi er så i gang i at holde møde, og så sidder vi ansatte sammen her på skolen, og lærerne sidder derhjemme og er med online. I kan lige prøve at se her, hvordan det ser ud. Og så kan vi så sidde samtidig og følge med op på storskærmen heroppe. Så vi sørger altså stadig for at holde møde, selvom det er lukket ned, ikke er her på skolen, så er det vigtigt, at vi stadig får holde møde. Og nu vil jeg gå til møde, så jeg ikke forstyrrer mere. Men nu er vi færdige med mødet. Vi har lige haft lærermøde, og så betyder det også, at jeg har fri. Så lige om lidt, der tager jeg hjem, og så slutter vloggen altså også på den her gang. Og hvem ved, hvis vi bliver forlænget, så kan det være, der kommer flere afsnit. Det var mega fedt, at vi kiggede med. Jeg håber, at I synes, I fik noget ud af det, og at det var sjovt at se, hvad der egentlig foregår på skolen. Når I nu ikke selv kan være her. Det kan være, der kommer flere afsnit. I hvert fald tak for nu, og have en rigtig, rigtig god dag.